Og det skal handle om alt min Lego-teknik. Den, det jeg har lavet, det er den her, den her, den her, og den her. Og de her to, mit far lavede. Og så er det mig, der har sat ham på fjernstyret, og så er det lige. Ja. Den her. Gør det her. Så lad os lukke computeren på gulvet en gang. Pakker du den tilbage? Det var den. Så er det brugsanvisningen. Så er det den her. Den kan gøre det her. Og så er der også affjedring. Og brugsanvisning. Og så er det den her store. Den kan dreje. Den kan gøre det her. Og den her, kan gøre det her, den kan sætte den her op og ned. Og den kan også gøre det her. Motivisningen. Så her står der, hvad man kan. Det er det, jeg lige har vist. Så er der den her. Den kan dreje. Så den her op. Og gør det her. Med den der. Og den har ikke afstøring. Og brugsanvisningen. På 60 sider. Og der har vi den her store. Det er med denne her. Den her. Ender lige bare den. Med denne her. De her to. Den vælter nogle gange. Men det er lige meget. Og den kan jeg selvfølgelig det her. Køre. Og så har den lys. Så jeg også kan styre her. Men ja. Altså den her 250 sider.